Tak, vi. Okay, fint. Vi gør det. Nej, kom nu, Bob. Kom, kom, Bob. Ej, hvad sagde? Jeg har ikke fået det. Nej, så kan jeg bare bare. I skal godt. Men det kan se det. Nej, kan jeg ned for at tage hånden på, eller sådan noget? Kom med, jeg kommer. Kom med Bob, Bjarke. Nej! Eller nu vil hun mindst skyde. Jeg er mig bagefter. Kom, Bob. Så er det godt. Ui. Mig. Jeg kan ikke være for. Jeg har faktisk fået. Kan det være for? Nej, det er... Carlsberg Sport, 6. klip. Eller Joachim. Jeg står på væggen. Det er nej. Carlsberg Sport, pause. Er der hovedet nogen, der har ramt? Ja. Vi har ramt 7. Carlsberg Sport, 7. klip. Så er det min tur. Hvor er faldet? Så holder jeg kameraet. Må jeg ikke opprøve? Carlsberg Sport, 8. klip. Hold kæft, de kæde. Hallo? 9 klip, Tobias. 9 klip. Carlsberg Sport, 10 klip. Jeg prøver det. Det er sport, jeg kender til klip. Kom nu. Lars, kom nu. Vi har vores skyld. Så, nu rører den i. Nu rører den i, er du med? Nu er jeg nu. Carlsberg Sport, 12. klip. Hvorfor fanden filmede vi ikke ordentligt, da vi gjorde det, hva'? Ja, det gjorde du da. Du fik det lige, men du så ikke, det her løb. Du fik ikke det vigtigste med, Tobias.